Ja, det ved jeg sagt, men ikke nogen har kræftet med solgt det. Vi skal sydpå, du. Tim, det er Gekko. Hvad så? Har du dårligt hos dig? Ja, sådan noget pis, mand. Jeg kan høre, hun ligger og stønner. Han ligger kraftigt med boller. Tim, du må dunke dårligt i aften eller noget andet. Russerne vil mødes. Ja, nu. Vi er nede hos dig om lidt. Okay. Ja, hej. Den idiot, mand. Hvad er du sød at lade være med det der? Hej Tim, hvad så? Fik du dunket hjernen ud på en? Hej Esben. Jeg vidste sgu ikke, du var med. Ej, vi er godt med for at rave lidt på dig. Nå, hvor skal I hen? Var der ud af? Køge? Kø? Det var sgu det. Ja, russeren vil ikke i byen mere. Ikke efter det med Eriksgade. Der sker jo ikke noget. Nå, det var sgu da ellers tæt noget. Hvor var du, Tim? Hvad fanden mener du? Bare tag det roligt, Tim. Har du ikke noget musik? Hvor i Køge skal I hen? Kør nu bare, ikke? What if God was one of us? Ja, skideskægt, ikke? Ja. Ja. Skal det ikke være flabet? Det er fandme os, der skal have service, ikke? Jeg skal bedst. Tim, for helvede. Chauffør, jeg skal pisse. Ja. Det er okay her. Jeg skal sammen også pisse. Ja, så skal jeg sgu også. Hvad med ham den anden? Han skrev. Skal vi ikke have ham med? Bare kør. Du fortsætter bare lige ud af vejen. Kraftedeme med syg i hovedet, du er. 200 meter længere frem, der holder du en til højre. Hvad fanden glor du på? Og nu kæft, Esben. Her er det, Jan. Her er sgu et til, Jan. Chip og chap. Det er til dig. Hvor du hvad, så tror jeg ikke, du kan huske noget som helst. Er du der? Kom her. Kom her. Så. Hallo? Kom her. Sæt. Kom så her. Fanden skal du også rende væk fra, mand?
Forsvind med dig fra helvede! Tag nu roligt. Jeg vil ikke rode ind i det her. Kan du høre det? Han har kraftigt noget. Du dør, ikke? Du gør ikke?